Dette er Christine og Tinas fotorapport om Arla. Arlas historie. I 1881 kom de første andelsmejerier til Sverige og Danmark. Som årene gik, opstod der flere og flere andelsmejerier rundt omkring, men i 1960'erne kom ideen om et landsdækkende mejeri frem. Dette var begyndelsen på Arla. Der skete en fusion af mejerierne og masser af opkøb for både de mejerier, der lå i Danmark og i Sverige. I 2000 gik den danske virksomhed MD Foods og svenske Arla Økonomisk Forening sammen og fusionerede. Det blev til den industri, vi i dag kalder Arla Foods. Efterfølgende har Arla Foods også fusioneret med mejerier i Tyskland og Storbritannien og er blevet et af de største andelsmejerier i verden. Ja, og den her graf, den viser så Arlas produktion. Og som man kan se, så er næsten halvdelen af deres produktion, det er friske produkter, såsom mælk og yoghurt, hvor 25% af det, de producerer, er ost, og så har vi 15%, som er sådan smør og forskellige andre produkter. Det er derfor tydeligt at se, at Arla har sin største produktion inden for de friske produkter, og de to andre store hovedproduktioner inden for smør og ost. Arla er inden for det sekundære erhverv, da de arbejder med råvarer, i dette tilfælde mælk, og fremstiller forskellige mejeriprodukter. Arlas tre største brands er Castello, Lurpak og Arla. Arla er et andelsmejeri, hvilket vil sige, at de har aftaler med forskellige mælkeproducerende landbrug. Arlas opgave er at aftage, værdiforædle og sælge mælkeproducenternes mælk. Andelshaverne er både ejere af og leverandører til Arla. Leverandørerne har ifølge aftalen med Arla pligt til at levere mælk og giver derved Arla forsyningssikkerhed. Omvendt har Arla pligt til at modtage mælken. Hver andelshaver har én stemme uanset størrelse på deres samhandel med selskabet, og alle andelshaverne får som udgangspunkt samme pris for deres mælk, uanset hvilket land det produceres i. Prisen fastsættes i danske øre og omregnes til national valuta. Hvert år vælges andelshavere til Arlas repræsentantskab, som er Arlas øverste beslutningsdygtige organ, med i alt 179 medlemmer, hvor 169 består af andelshaverne. Forskellige faktorer spiller ind på, hvor virksomheder placerer sig. Dette kaldes lokaliseringsfaktorer. Fordi jorden er forskellig i forskellige dele af landet, ligger det op til forskellige slags landbrug. Naturgrundlaget er forskelligt, og derfor er forskellige virksomhedsbeliggenheder profitable forskellige steder. De ting, der er afgørende for bestemmelsen af naturgrundlaget er nedbør, temperatur og jordbundsforhold, altså næringsstoffer og vand. Danmark er et oplagt land til græsdyrkning og dermed kvægdrift, der bruger græsset som foder og på grund af vores klima. Jorden i Jylland er ikke oplagt til kornafgrøder på grund af den sandede jord, så derfor kan det derimod være oplagt til at dyrke svine- og kvægdrift i Jylland. Derfor vil mange mejerier også befinde sig i Jylland. Og fordi jorden i Jylland ikke er egnet til korndyrkning, så kan man også forestille sig, at jordprisen i Jylland er billigere. Og prisen for jorden spiller også en rolle, når man vælger at lægge sit landbrug. Fordi Arla Foods som sagt er et andelsmejeri, dyrker de ikke selv kvægdrift, men opkøber mælken fra mejerier omkring i landet. Og det gør, at de til en vis grad ikke har indflydelse på, hvor mejerierne ligger. Det er dog klart, at de vælger at lægge deres virksomheder på steder, hvor det nemmest kan få mælken fra, hvilket hovedsageligt vil være i Jylland. Dette er et kort over, hvor Arla ligger rundt omkring i landet som virksomhed. Og som man kan se, er det også meget tydeligt, at der er flest virksomheder, der har lagt sig i Jylland, hvilket giver god mening, når man tænker på, at de fleste mejerier også vil ligge i Jylland. I 1960 var dansk industri meget bylokaliseret i hovedstadsområdet, men mange begyndte at få øjnene op for mulighederne i Jylland. Fordelene for at flytte sin produktion til Jylland var lavere lønninger, mere plads og lave jordpriser. Og det er også grunden til, at store dele af Arlas virksomhed i dag er lokaliseret i Jylland. En lokaliseringsfaktor, som til gengæld ikke spiller en så stor rolle længere, er transportmuligheder. Arla hører til næring- og nydelsesbranchen, hvilket vil sige, at de søger nogle bestemte ting, når de skal vælge, hvor de vil placere deres virksomhed. Som man kan se på figuren, så bruger de mange omkostninger på råvarer, hvilket giver god mening, da de skal købe deres mælk fra deres andelsmejerier. Men da denne figur er en rimelig standard model for de forskellige brancher, så synes vi, at der er nogle ting, som måske burde fylde mere for eksempelvis Arla.
hvor vi tænker, at kategorien maskiner og teknologi måske burde fylde mere, end den gør, da vi tænker, at Arla bruger mange maskiner til at bearbejde mælken. Ja, og vi har nogle tal fra Arlas årsopgørelse fra 2012, som viser, at de har en omsætningsstigning på 15% og en nettoomsætning på 63 milliarder danske kroner. Og det giver os jo et indblik af, at de er en virksomhed, som er i økonomisk vækst. At de har en omsætningsstigning på 15% viser jo også bare, at de har stor økonomisk fremgang i firmaet. Arla er en stor virksomhed, som har haft stor succes. De har været dygtige i deres markedsføring, og Arla har de fleste forbrugeres tillid. De er store på det internationale marked, men også herhjemme. Men de små mejerier vil nok beskrive Arla som en virksomhed drevet af griskhed. Arla er et meget konkurrencedygtigt firma. De har en stor andel af markedet og rammer en meget bred målgruppe, da deres produkter er nogle varer, der passer til alle. Men Arla har også været en meget upopulær virksomhed og været i mediernes søgelys en del gange, da nogen mener, at Arla har en for stor markedsandel. Forbrugerne har ikke nok at vælge mellem, og derfor bliver de nødt til at benytte sig af Arlas produkter og betale de priser, som Arla vil have for dem. Nogen vil mene, at der er tale om monopolmisbrug fra Arlas side. Der er ikke plads til de små mejeriers produkter, og de små mejerier kan ikke klare pludselige prisnedsættelser, hvilket netop er det, Arla benytter sig af for at holde konkurrenter væk. Arla har dog været upopulær, eksempelvis blandt muslimer. Da Jyllandsposten i 2005 valgte at bringe tegningerne af profeten Muhammed med en bombe på hovedet, førte det til mellemøstligt forbrugerboykot fra Arlas produkter, som videreførte et tab på 400 millioner kroner fra Arlas side. Men efterfølgende fokuserede Arla på investeringer i Mellemøsten, hvilket resulterede i, at Arlas omsætning blev større i Mellemøsten efter Muhammed-tegningerne end før dem. Arla benytter sig i den grad af outsourcing. De sælger deres produkter til mange forskellige lande i verden og begår sig godt på det internationale marked. Arla er ikke blot et af Skandinavien, men også et af Europas største mejeriselskaber. Og som man kan se på cirkeldiagrammet, som vi har fundet inde på Arlas årsopgørelse fra 2012, så benytter de sig meget af outsourcing til mange forskellige steder i verden. Og blandt andet har de de sælger 25% af deres samt produktion til UK. Ja, og de sælger ret meget ud. Arla har en plan, der hedder Strategi 2017. De ønsker at udvide deres marked uden for Europa for at øge produktiviteten og altså øge outsourcingen. Det kan lade sig gøre, fordi mælkekvoten, altså den mængde mælk, som hvert land har lov til at producere hvert år, den forsvinder i 2015, og det gør det muligt for Arla Foods andelsmejerier at producere til sammen 1 milliard liter mælk mere per år. Derfor så vil de gerne udvide deres marked med fokus på verden uden for Europa, på det de kalder de lønsomme vækstmarkeder, altså specielt Rusland, Kina, Mellemøsten og Afrika. De ønsker at udvikle de stærke brands, som altså er Castello, Lurpak og Arla, og så ønsker de at øge produktiviteten, for eksempel ved at have mindre spild i produktionen og lave bedre aftaler med deres leverandører og redesigne deres indpakning.